står vi her i det aller dybeste og i mit madværksted, hvor jeg har, tror jeg, har 1500 knive. Og man tænker, det er satme mange. Ja, det er det. Men prøv at høre, man skal aldrig gå ned på udstyr. Og en mand med en ordentlig kniv, det er en mand med respekt i køkkenet. Der er ingen, der siger ham imod. Den vildeste kniv, jeg har, det er den her. Der findes faktisk kun den ene. Den koster 25.000. Den har H.V. Larsen lavet til mig, eller fået lavet for mig. Det er en kniv, der bare ligger pissegodt i hånden. Prøv lige at se der. Den er smuk ned langs, og der er god balance. Det er noget af det, jeg går efter, når jeg køber en kniv. Det er, at den skal ligge godt i hånden. Håndtaget skal være godt, og så skal der være en rigtig god balance i kniven. Den her, det er nummer 7, tror jeg, den står på. Den er nummer 5, har jeg fået. Jeg tror, jeg har lavet 50 af. Den er lidt tykkere, den her. Den er lige sådan en, hvis jeg lige skal flække hovedet af en kokkelev eller et eller andet. Ikke? Ah, det sagde han ikke. Eller en høne, men det er sådan et tung kniv, som er god at arbejde med, hvis man skal hakke nogle store ting. Ikke? Så er der noget af det første, jeg fik, det var Mac-kniven. Det er en laksekniv til at filetere med. Eller gør sådan der. Jeg elsker det her lige, ikke? Så er der de her japanske stålknive, ikke? 164 slag stål. Fantastisk også. Ligger godt i hånden. Igen god balance. En let kniv. Ikke en kniv, du skal hakke kyllinglår med. Den her, den skal til at snitte kål med. Så Saladin, det er de italienske med... Prøv lige at se her, et håndtag, mand. Det her, det er fandme lige. Det er moderne knive, sådan i et andet udtryk. Men jeg elsker bare at have det. Jeg kan godt lide at gå og kigge på det. Jeg kan godt lide at gå og lege med det. Og den her, det er bare... Det lier med lige på. Vi tosser med det. Så er der sådan her, hvor vi også hakker lidt. Kød med kød på, ikke? Det her, den er smuk. Så skal der hakkes og hakkes. Den her, den har fulgt mig, lige siden jeg var kokkelev. Det er, vi snakker 85. Prøv at se, hvor lidt der er tilbage af den. Det her, det er en god udbinder med... den ligger bare i hånden. Og du kan alt med den. Jeg elsker den simpelthen. Prøv at se her. Den er bare slebet ihjel. Og det er på sådan en maskine, som står over bagved mig, man kan gøre det, ikke? Men den her, den kan jeg næsten... Den ligger bare i min spæde hånd med det samme, når man tænker... Nej, der var nogle knive, man aldrig giver slip på. Den her, den kommer til at holde resten af mit liv. Så kan man tænke, okay, hvad så? Så er der så de her lidt nye, også fede knive, ikke? Hvor man kan hakke chokolade med, eller hakke krydderurter, eller hvad man nu har lyst til. Ja, tos med den her. Prøv lige at se her. Det er igen lidt lir. Man må godt have lir i køkkenet, ikke? Okay, Claus, nu har du blæst den af, og du har vist, at du har knive i fine kasser, der passer, og alt muligt andet, ikke? Men hvad bruger du reelt i din hverdag? Lad os så smide det her væk. Væk med de fine knive. Væk med 25.000. Væk med 25.000. Væk med det. Rent skærebræt. Jeg har en kniv til at skære fisk ud med, som er lidt fleksibel. Den her. Så har jeg en udbener, som jeg skærer kød ud med. Udbener kylling og alt muligt andet. Det ligger skide godt her. Så har jeg en til at ordne grøntsager med. Det bliver sådan en her. Og så har jeg min hakkekniv. Maestro Holm. Det er de fire knive, som jeg vil anbefale i et hvert køkken. Boom.